Her er en video til, hvordan man laver et afkrydsningsskema i Google Docs, som kan bruges til asynkron onlineundervisning, til at eleverne selv krydser sig af i starten af modulet. Det foregår således, at I skal åbne Lektio og et nyt dokument. I Lektio går I ind i hovedmenuen og finder klassen, som det drejer sig om, klikker på elever. Under elever klikker man så på afkrydsningsskema, og så får man et skema, der ser således ud med alle elevernes navne. Nu har jeg lige anonymiseret det. Så sætter man sin cursor herop, og så trykker man ned, og så trækker man simpelthen, så man highlighter hele dokumentet hele vejen ned. Så alt er markeret. Så trykker man Command C, så man kopierer det hele. Så går man over i sit dokument, og så trykker man Indsæt, og det vil så være Command V. Så går der lige lidt tid, så kopierer den hele den her afkrydsningsliste ind i Google Drive. Så kan man med passende, i forhold til at der er mange kolonner her, kan man passende markere nogle af dem, det har jeg gjort her, og så slette dem, altså kolonner, det er vertikalt, rækker er horisontalt. Så slet nogle kolonner, så I har plads til at skrive nogle datoer, eventuelt slet elevernes efternavn, det er ikke så vigtigt, det ligger inde, så I måske bare har deres fornavn, eller kun deres efternavn, det er jo som man har lyst til. Så når I har slettet nogle kolonner, kan I jo skrive datoer, så man kan jo passende skrive de datoer, man ved, man skal have asynkron undervisning. Så instruerer man selvfølgelig eleverne i og lægger et link ind til det her dokument, som ligger i deres fagmappe, og minder dem om, at de første 5 eller 10 minutter skal de gå ind og sætte kryds ud for deres navn. Det var det.